kanin ASMR. Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi give vores kaniner, fordi min søster har en kanin, og jeg har en kanin, så nu skal vi give dem morgenmad. Så herinde har min søsters kanin, Bur. Nu hedder Louise, du har ikke mit din gulerod. Nå, vi tager i hvert fald lige hendes madskål. Hun har sådan en grim, hun elsker at spise de her grene. Så tager vi hendes madskål, hun kan gøre lidt voldelig. Så kan vi lige have åben her, så hun kan ligge og kigge ud. Så kan vi hen til min kanins bur. Hej Lykke. Ja, hun hedder Lykke. Hun har så meget energi, når man kommer til løbet rundt i hele buret. Hun var ude i løbegården i sådan 2 timer i går. Nå, vi åbner lige op. Så hendes madskål. Vi kommer med at give dig madskål. Wow, jeg er virkelig god til at ramme. Lykke, der kommer mad lige med. Vi er lige nødt til at give hende en snack, for hun er sygt sulten. Har det egentlig bare fået, og så skal vi selvfølgelig have nogle snacks i. Og Lulu stylet. Og i dag kommer vi også til at bage vores kaniner. Det var nogle ejtesnacks, vi lovede ikke til de 4 dage her popcorn, fordi de får 3 af sådan nogle hver. Og en popcorn. Vi har også mange flere snacks, men det bruger vi i det. Candy Slips, hvor der er alle mulige snacks i. Men de får en popcorn hver. Så tager vi det her og sætter ind. Når du er træt, skal. Ja, så skal du have din mad. Du begynder at spise med det samme. Ja. Nu spiser vi stadigvæk. Lykke, hun har lavet pøller. Nu er vi nødt til at fjerne. Vi har sådan en mega dejlig skov til det. Tak fordi I så den her video. Jeg håber, I kan lide videoen. Adios amigos.